Det er ikke hver dag, man har mulighed for at sige goddag til en jernaldermand og kigge ham lige i øjnene. Men det havde jeg den anden dag, da der kom en amatørarkeolog ind til museet, åbnede en æske og viste mig en lille bronzemand, som er cirka 1500 år gammel. Han havde et meget udtryksfuldt ansigt, store øjne, kraftig næse, store ører og var, havde et helt levende udtryk i ansigtet. Den her mand han har været en form for en gudestatuette tilbage i jernalderen og været anvendt i ritualer i et jernalderhus et eller andet sted på Fyn. Hvis man vil vide mere om den lille jernaldermand fra Midtfyn og øh, jernalderens religion, så kan man gå ind og se på Odense Facebookside, Facebook-side, hvor man også får en henvisning til arkeologens blog, hvor jeg går endnu mere i detaljer og fortæller om, om funden fra Midtfyn.